Patrick, jeg skal Hej. fortælle dig en historie. Du kører? Da jeg gik i 0. klasse, der havde vi sådan en klassebams, der hed Alf. Og Alf var sådan en dum klassebams, fordi han kravlede op i et vandtårn. Og så valgte han så at hoppe ned fra det vandtårn. Og så brækkede han så begge ben og begge arme. Og så vi som 0. klasse var jo selvfølgelig sådan, wow, ikke? Vores klassebams havde brækket ben og sådan noget. Og så skulle vi så til hospitalet. Og da vi så kommer op på hospitalet, så kommer vi gående ind der i hånd på række, og kigger på ham der alt der. Og så vælger jeg så at besvime og kaste op, hvilket egentlig er mærkeligt, men ja, men så kaster jeg op, og så ringer vores 0. klasse lærer efter min mor og sådan noget, og hun var heldigvis på hospitalet, fordi at min storebror, han havde desværre fået kyssesyge, og han lå ovenpå og havde det rigtig, rigtig skidt. Så jeg blev hentet af min mor og blev kastet op til min storebror og sad i enden af hans seng.